Da arkitekten tilbage i 2008 og senere i 2016 i forbindelse med tilbygning satte stregerne til huset her på Lavendelvej nummer 19, så var det med fokus på det minimalistiske i udtrykket, og det er virkelig lykkes. Kombinationen af det minimalistiske, forskellige materialer og kvalitetsmaterialer har gjort, at huset virkelig har et effektfuldt udtryk. Vi er på et af byens mest populære villavej, Lavendelvej, og vi er på nummer 19. Fjorden den er lige 300 meter hernede, og lige herhen der har vi også Cableparken. Det her det er et virkelig spændende hus. Jeg glæder mig til at præsentere den for dig. Kig med her. Villaen her den rummer alt, hvad den kvalitetsbevidste boligkøber ønsker af sin bolig i dag. Det er stilrent design. Vi har de her kvalitetsskifergulve, der er gennemgående tema i hele huset. Vi har fuldmuret indervæg, og det minimalistiske udtryk udefra er kørt igen herinde. Det vil sige, der er ikke nogen fodlister, der er ikke nogen dørgerægter. Og næsten som selvfølge vil jeg sige, der er gulvvarme over det hele, der er akustiklofter, der er genvækst, der er centralstøvsuger osv. Hernede bagved, der er et kæmpe bryggers, vaskerum og depotrum. Jeg tænker, det må være lige noget for den store børnefamilie. Facaden mod syd, den prydes af store vinduespartier. Det gør, at du har et virkelig flot view ud mod haven, og der kommer rigtig godt med lys ind. En lille detalje, det er, at udhænget her mod syd, det er sådan lige ekstra bredt. Det gør, at du ikke bliver generet af solen i sommerdagene. Ved første øjekast, så kan du måske være i tvivl om, hvad du skal bruge sådan et multirum her til. Vi oplever i stigende grad, at multirum gør sit indtog i de tyske boliger. Jeg tror, det er lidt ligesom servostyring i en bil. Når først du har haft det, så kan du ikke undvære det. Sådan tror jeg også, det er med et multirum. Har du først oplevet det, så vil du ikke have en bolig uden. Personligt kan jeg sige, at vi har haft stor glæde af et multirum. Det er der børnene de leger, det er der de holder fester, det er der vi sidder og spiller spil. Det er bare det der ekstra rum, som man bagefter slet ikke kan undvære. Det har du altså også her på Lavendelvej nummer 19. Læg lige mærke til detaljen med skifergulve-temaet indenfra, går igen på facaderne her udenfor. Haven her, den vender mod syd, så du har sol hele dagen. Den er stor, den er nem, der er plads til trampoliner, der er plads til boldspil, der er plads til telte. Op på terrassen, som der er indbygget i små temaer, ja, der kan du sidde og nyde din krabbeklør og et glas kold hvidvin om sommeren. Lavendelvej her, det er altså en kvalitetsbolig ud over det sædvanlige. Det er ikke bare en almindelig villa ude i Østbyen. Den kræver altså, at du lige kommer med ud og kigge på den. Jeg håber, du ringer til mig og tager med herud. Jeg vil love dig, du bliver ikke skuffet, når du kommer herud. Ring til mig hos Nybolig Thisted, og så ses vi.